Goddag og velkommen til Lydervisen for perioden fra den 29. august til den 4. september 2011. Lydervisen er produceret af Kommunikation på Ishøj Rådhus og er indlæst af Dorte Blikker Dam. Artikler Da artiklerne fra Sydkysten fredag ikke nåede med i sidste uges Lydervis, bringer vi artikler fra Sydkysten fredag den 26. august i denne udgave af Lydervisen. Sydkysten, fredag den 26. august. Ishøj skal igen fyre personale. Ishøj Kommune skal for andet år i træk i år spare 25-30 stillinger væk. Byrådet i Ishøj skal finde besparelser for 24 millioner kroner på næste års budget. Det står fast efter et ekstraordinært byrådsmøde mandag og betyder, at kommunen skal spare 25-30 stillinger væk for andet år i træk. Ifølge Ishøjs borgmester Ole Bjørstorp fra Socialdemokraterne er sparerunden noget, han bestemt helst ville have været for uden. Han siger, jeg er meget optaget af, at vi i Ishøj både nu og i fremtiden kan levere en god service til borgerne. Derfor er det meget beklageligt, at regeringen udstikker så snævre rammer for kommunernes økonomi, at det bliver sværere og sværere at servicere borgerne så godt, som vi gerne vil. Det er heller ikke i orden at vi bliver tvunget til at skille os af med gode medarbejdere og slet ikke i en tid med stor ledighed, siger borgmester Ole Bjørstrup, der dog trøster sig med at Ishøj til forskel fra mange andre kommuner ikke kommer til at skulle skære dybt i kerneydelserne inden for daginstitutioner, skoler og ældre. Administrationen har allerede lavet et sparekatalog til politikerne med forslag til besparelser, der tilsammen dækker de 24 millioner kroner. Hvis sparekataloget bliver vedtaget, betyder det definitivt, at kommunen skal spare de 25-30 stillinger væk. Ishøj Kommune vil dog forsøge at minimere antallet af afskedelser ved for eksempel ikke at genbesætte ledige stillinger og ved naturlig afgang frem til vedtagelsen af budgettet. Men borgmesteren kan ikke udstikke nogen garanti for, at borgerne ikke kommer til at mærke en forskel. Han siger, jeg vil personligt gøre mit bedste for, at besparelserne ikke kommer til at påvirke vores serviceniveau mere end højst nødvendigt. Men vi har også som byråd et ansvar for, at økonomien hænger sammen. Det er ikke lovligt for en kommune at lave et budget med underskud, siger borgmesteren. Regeringen har dikteret kommunerne nulvækst i de kommende år. Den stramme økonomiske styring har sendt adskillige kommuner ud i sparerunder. Det samme gælder for Ishøj Kommune, som dermed er tvunget til at finde besparelser for 24 millioner kroner. Da lønudgifterne udgør cirka halvdelen af kommunens budget, er der ingen vej udenom personalebesparelser, lyder det fra kommunen. Byrådsmedlem Ole Bækman Andersen fra Venstre siger, Den borgerlige regering har kørt en stram politik over for kommunerne. Det er indrømmet, men det har også været nødvendigt. Det er tydeligt at se. Ser man på vores ubalance i Ishøj over de seneste år, kan jeg ikke huske, at den har været mindre, end den er nu. Jeg synes ikke, at mentaliteten over, at det går dårligt, er berettiget. Jeg synes, at det går godt, når man ser på vores forslag til forskellige ting, siger altså byrådsmedlem Ole Bækman Andersen fra Venstre, der dog beklager, at det er nødvendigt med personale besparelser. I sparekataloget er der flere forslag til servicereduktioner. Der er tale om en bred vifte af besparelser, hvor der ses på alle dele af kommunens budget. De nøjagtige områder var ikke kommet sydkysten i hænde ved redaktionens slutning, da de første anbefalinger først skal behandles af byrådet. Det ekstraordinære byrådsmøde mandag var første behandlingen af næste års budget. Nu skal det også sendes i høring hos blandt andet medudvalg og brugerbestyrelser. Den 11. oktober skal budgettet endelig vedtages af byrådet. Nyt spor ved hovedbanen giver flere S-tog til tiden. Der er udsigt til færre forsinkelser på S-togsnettet. Mandag den 22. august åbnede Bane Danmark nemlig et nyt spor for S-tog mellem hovedbanegården og Dybelsbro, som minsker risikoen for flaskehalse. Dermed kan S-togene køre i to spor forbi Dybelsbro og det ekstra spor vil gøre det langt lettere at undgå de flaskehalse, hvor forsinkelser på et tog breder sig til resten af tognettet, fortæller områdeschef i Bane Danmark, Kirsten Konerup. Hun siger, Tidligere havde vi kun et spor i sydgående retning mellem Hovedbanen og Dybelsbro, og det gjorde trafikken sårbar ved forsinkelser. Med to spor kan vi lettere afvikle trafikken og hurtigere indhente eventuelle forsinkelser, så vi er rigtig glade for at kunne levere rammerne for en endnu bedre S-togsdrift, siger Kirsten Kornrup. Sporet tages i brug samtidig med, at s skifter fra sommerkøreplanen til den normale køreplan. Dan Stig Jensen, der er produktionsdirektør i DSB S-tog, siger, Vi er glade for, at sporet nu står færdigt, og at vi nu kan byde vores kunder velkommen til en fuld køreplan igen efter sommeren. Og så glæder vi os selvfølgelig til igen at kunne tilbyde vores kunder en overskuelig køreplan, så de kan komme nemt og hurtigt frem, og ikke mindst til at kunne genoprette trafikken hurtigere, når der opstår uregelmæssigheder, siger produktionsdirektøren. Det har været en stor udfordring at få lagt det ekstra spor midt i et af de mest trafikerede områder i København, uden at genere trafikken. Arbejdet har stået på siden 2008 og er især foregået om natten, så trafikken har kunnet køre normalt i dagtimerne. I sommer har det dog været nødvendigt at arbejde i døgndrift for at få sporet færdigt. Kirsten Kornrup siger, Vi ved, at sommerens arbejde har trukket på s passagerernes tålmodighed, og vi håber, at udsigten til en bedre trafik har været det værd, siger Kirsten Kornrup, der er områdeschef i Bane Danmark. De kommende måneder vil de sidste dele af sporarbejdet blive gjort færdige. Arbejdet vil foregå i aften og nattetimerne. Det nye ekstra spor er 800 meter langt, og i forbindelse med etableringen er der etableret otte nye sporskifter. Kombineret med de gamle spor giver det mulighed for fjernstyring af 800 forskellige togveje ind og ud af hovedbanegården. Der er opstillet 26 nye signaler samt monteret et helt nyt kørestrømsanlæg. I alt er der trukket 30 km kabler og 8 km ledninger. Budgettet for projektet har været på 344 millioner kroner. Miljøvenlig buskørsel er i fokus. En lang række af Movias busser kører i øjeblikket rundt med elektroniske miljømålere, der fortæller, hvor miljøvenligt chaufførerne kører. Elektronikken registrerer, hvor meget brændstof busserne bruger, og i nogle tilfælde også, hvor glidende chaufførerne accelererer, bremser og styrer bussen. Målingerne skal føre til mere miljø- og passagervenlig kørsel. Data fra miljømålerne skal bruges til at se effekten, når de samme busser nu udstyres med små skærme eller farvede dioder, der løbende fortæller chaufføren, hvor miljørigtigt han eller hun kører. I løbet af et år vil chaufførenes miljøkørsel blive målt for at se, hvilken effekt det har, at chaufføren hele tiden kan følge miljøeffekten af sin kørsel visuelt. Movias busser bruger i rundetal 50 millioner liter diesel om året, så blot 1 procent mindre forbrug vil reducere forbruget med en halv million liter diesel til gavn for både miljø, klima og økonomi og potentialet ved miljøvenlig kørsel vurderes at kunne være op mod 10 gange så stort. Kontraktchef i trafikselskabet Movia, Søren Egelund, siger, vi ved fra internationale forsøg, at der kan være op mod 10 procent at spare på brændstofforbruget ved den rigtige kørsel. Det, som vi ikke ved, er, hvor gode vores chauffører i forvejen er til at køre miljøvenligt, men det finder vi jo ud af i den kommende tid, siger Søren Egelund. Miljømålerne er installeret på 193 busser, der er delt op i tre grupper. Tung bytrafik, let bytrafik og landkørsel. Dermed bliver det muligt at se på, hvilke typer af buslinjer, der er størst effekt ved øget fokus på miljøvenlig kørsel. Den kollektive trafik er til for passagerernes skyld. Projektet med miljøvenlig buskørsel koster 4,6 millioner kroner – Hvoraf de 3 millioner kroner er bevilget af Trafikstyrelsen, som led i forliget om en grøn transport. For uden Trafikselskabet Movia deltager busoperatørerne Netbus, Citytrafik, Ankersenrute, De Blå Omnibusser, Kruse og De Hvide Busser. Sydkysten onsdag den 31. august. Brand i skur for hjemløse. Fredag den 26. august kl. 22.58 blev en brand anmeldt i et værested på Vejlebrovej. Stedet er kendt for at huse subsistensløse, men da politi og brandvæsen ankom til stedet, var der ikke nogen i skuret, der var kommet til skade. Branden var formentlig påsat, og værestedet blev brand- og sudskadet. Faldt i søvn bag rettet. Søndag den 28. august kl. 8.41 skete der et færdselsuheld på Køgebugt motorvejen ved afkørsel 26 i en 28-årig mand var faldet i søvn bag rettet i sin bil. Det betød, at han ramte en bil med en 52-årig kvinde. Mandens og kvindens bil ramte efterfølgende en bus, der også var på motorvejen. Uheldet betød, at motorvejen måtte spærres i cirka en time for at få ryddet op, og undervejs blev en person kørt på skadestuen. Den 28-årige blev anholdt og sigtet for at køre bil, selvom han var træt og ikke kunne køre bil på en betryggende måde og han blev også sigtet for at forsøge at flygte fra uheldet. Det erkendte han, og efter afhøringen blev han løsladt, og oplyser Vestegnens politi. Blottede sig for mor og datter. Torsdag den 25. august kl. 17.05 fik politiet en anmeldelse om, at der havde været en blotter i Hundige Strandpark. Politiet kørte til stedet og traf en 46-årig kvinde, som havde været ude og gå tur med sin datter på stranden, da en ukendt mand blottede sig for den. Manden var iført cowboy shorts, en gul bluse, mørk kasket og mørke solbriller. Han kørte fra stedet på cykel i retning mod Arken. Københavns Vestegns politi modtager gerne oplysninger fra vidner eller andre i sagen, der kan have set manden. Henvendelse kan ske i dagtimerne på hverdag til politikommissær Ulrik Hove på telefonnummeret 72 58 75 24, 24 ved Lokalpolitiet i Albertslund eller via telefonnummer 43 86 14 48. Skat slog til mod kræmmere. Skat var taget på Vestegnens kræmmermarked sidste weekend, og både kontrolmedarbejdere og pantefod fik nok at gøre. Når skat planlægger et kontrolbesøg, udvælger man på forhånd, hvilke virksomheder der skal tjekkes. Denne udvælgelse er baseret på erfaringer fra tidligere kontroller. Af de 250 virksomheder, som deltager på Vestegnens krammermarked, havde skat valgt 20 virksomheder til kontrol. Og der var også rigeligt at komme efter. I en bod fandt skat kopivarer. Sælgerne sagde, at de ikke kendte noget til varerne, og de ville ikke oplyse ejerens navn. Fuldmægtig Loneglad Svendsen fortæller: Uden en ejer til varelageret er der tale om hittegods, som skal afleveres til politiet. Da vi fortalte det til sælgerne, kom de på bedre tanker og gav os navnet på ejeren, fortæller fuldmægtig Loneglad Svendsen. En anden virksomhed var blevet tvangsafmeldt på grund af manglende momsangivelser. Pantefoden beslaglagde varelageret, der var opbevaret i en varebil. Hos virksomheden fandt Skat desuden sodavand og cider uden den lovpligtige pantmærkning samt 31 flasker vodka uden banderoler. Ved en af de tre virksomheder var Skat i tvivl om, hvem der egentlig ejede varerne. Derfor blev varelageret optalt, så sagen senere kan behandles. Loneglad Svendsen siger, Arrangøren af markedet, Lions Club, fortalte os, at de havde talt med flere stadeholdere, som var glade for, at Skat var til stede på markedet, siger Lone Glad -Svendsen, og hun afslutter. Vi fandt uregelmæssigheder i 15 virksomheder. Det er vigtigt at få dem rettet, så de ikke ødelægger det for alle de andre. Der blev også meldt om trafikkaos ved Ishøj Landsby, da Vestegnens krammermarked blev afholdt. Som de foregående år var der sat parkering for på Ishøj Stationsvej, ligesom der var indkørsel for for alle undtagen beboere ved de omkringliggende veje. Det var dog langt fra alle bilister, der kunne finde ud af at rette sig efter det, og det skabte flere farlige situationer. Mange parkerede, som de lystede uden hensyn til de borgere, der bor i området. Flere bilister stoppede undervejs på Ishøj Stationsvej for at parallelt parkere på Ishøj Stationsvej, hvor der ellers lige er blevet lagt ny asfalt, og der var derfor ingen striber og dermed ingen opdeling af vejbanen. Der er ofte biler, der kører langt hurtigere end de tilladte 80 km i timen på grund af den motorvejslignende vej. Men heldigvis var der ingen uheld, trods bakkende biler. Og så er der lidt fakta. Det fandt skat. To uregistrerede udenlandske virksomheder. Fire personer uden arbejdstilladelser. Fire nye logbøger til registrering af virksomhedens medarbejdere. Der blev givet to bøder for overtrædelse af logbogsreglerne. Seks ansatte viste sig at være på offentlige ydelser. Tre virksomheder skal undersøges nærmere. Socialdemokraterne og de konservative tog på popcrawl. De tre popper, McDonald's Pop i Brøndby, John Butchers Pop i Vandensbæk og Bamses Bodega i Ishøj, ventede i lørdags fint besøg af socialminister Benedikte Kær og sundhedsordfører i Socialdemokratiet, Sofie Hesthorp Andersen. Da aftalen om popcrawlen blev indgået, var der ikke udskrevet valg. Derfor måtte ministeren melde fra i sidste øjeblik, da hun lørdag i stedet var blevet kaldt til et pressemøde sammen med lederen fra de konservative, Lars Barfod. Erstatningen for den konservative minister blev den unge folketingskandidat Sillebæk Hansen. Det var Sofie Hestorp Andersen fra Socialdemokraterne, der ellers havde inviteret socialministeren til at tage ud og diskutere politik med nogle andre mennesker end dem, hun ellers ser inde fra ministerbilen. Der var stor interesse for mødet fra landstækkende medier, men det fusede lidt ud, da ministeren alligevel ikke kom. Sofie Hestorp Andersen sagde, Jeg er da skuffet over, at Benedikte ikke kan være med, for hun er jo socialminister. Der er rigtig mange af de historier, jeg har hørt de tre steder, vi har været, som jeg synes, at hun som socialminister kunne levere nogle svar på. Det handlede om folk, der blandt andet har været kastebolde i systemet, og det tror jeg ville være godt for hende at høre, sagde Sofie Hestrup Andersen. Det blev i sidste øjeblik den 24-årige engagerede konservativ kandidat Sillebæk Hansen, der stillede op i ministerens fravær. Hun sagde, jeg synes, at det er fantastisk, at der er så mange borgere, der interesserer sig for, hvad der skal ske i Danmark de næste mange år. Jeg er en ung kandidat, men har nogle stærke holdninger, som jeg gerne vil kæmpe for. Jeg synes, at der er mange politikere, både i rød og blå blok, der ikke tør sige, hvad de mener, sagde hun, da hun introducerede sig selv for gæsterne på Bamses Bodega i Ishøj Centrum. Sillebæk Hansen stiller ligesom Sofie Hestrup Andersen op i Brøndby-kredsen til folketingsvalget. Tom Hansen, der ejer Bamses Bodega, havde det fint med politikerbesøget. Han sagde, Men vi havde ikke lige regnet med at blive en del af valgkampen, og der kommer der heller ikke noget op at hænge hernede. Folk må naturligvis snakke alt det, de vil, men Bamses Bodega er et upolitisk sted, og det har det været i de 27 år, jeg har været her, fast slog han. En af gæsterne, som fik sig en god snak med politikerne, var Preben Christiansen, der normalt stemmer konservativt. Han fik en lang snak med Sofie Hestorp Andersen. Preben Christiansen sagde, Jeg fik svar på nogle ting og ved ikke, om jeg stemmer konservativt igen, selvom Sille havde nogle fornuftige budskaber. Jeg synes snart, at alle politikernes budskaber er de samme, sagde Preben Christiansen. Da arrangementet var færdigt, var begge tilfredse med dagen. Sofie Hestrup Andersen sagde, Jeg har været ude og møde nogle mennesker, som jeg nok ikke ville møde, hvis jeg stod nede i det lokale center. Det har været rigtig godt, og der har været god stemning. Jeg har mødt mange tvivlere, og jeg tror faktisk, at jeg har fået flyttet noget. Om ikke andet så over til nogle personlige stemmer, sagde Sofie Hestrup Andersen, da arrangementet var ved at være slut. Onsdag aften skal Sofie Hestorp Andersen med Benedikte Kær, som inviterer til popcrawl i Gentofte. Se flere billeder fra besøget på www.sydkysten.dk Og der er et billede af en af Ishøjs byrådsmedlemmer med på artiklen billedteksten lyder, Merete Amdisen fra Socialdemokraterne fra Ishøjs Byråd fik æren af at byde samtlige gæster på Bamses på en omgang. Det blev markeret med klokken. Der er også et billede fra Bamses bodega i Ishøj. På billedet står Sillebæk Hansen i midten, og hun stillede sig bag bardisken og fik snakket politik med nogle af sine kunder. Det samme gjorde Sofie Hestorp Andersen, som her taler med Preben Christiansen, som er en af de faste gæster på Bamses Bodega. Miljøministeren holdt foredrag for elever. Torsdag formiddag var Miljøminister Karen Ellemann fra Venstre på besøg hos gymnasieeleverne på STX-uddannelsen på CPH West. Hun kiggede forbi i anledning af en ministerturné, hvor hun taler om biodiversitet for uddannelsesinstitutioner, højskoler med mere. Da hun trådte ind i auditoriet på 4. sal i CPH Wests hovedbygning, blev hun mødt med klapsalver, og derefter gik hun på talerstolen for at tale om netop biodiversitet. Hun sagde, da jeg blev miljøminister for snart halvandet år siden, havde jeg det, som jeg tror mange danskere har det, at det ikke lige var et begreb, jeg kendte til, og at det ikke lige var noget, jeg forstod mig på. Men jeg begyndte at stifte bekendtskab med, hvad det lige er, der står bag ordet. Det blev klart for mig, at dette emne på en eller anden måde er den store overligger for al miljø- og naturpolitik, når vi diskuterer arternes overlevelse og muligheder for mennesker og dyr. Det vil jeg gerne folde ud for hele Danmark, sagde hun indledningsvis, og hun fortsatte. Det gør jeg i håb om, at I kan gå herfra med en fornemmelse om, hvor vigtigt det er, men også med en fornemmelse om, hvad I selv kan gøre for at forbedre situationerne, fortsatte hun. Derefter talte ministeren i cirka en time om, hvordan vi sammen stopper tilbagegangen af naturens forfald. Derefter talte ministeren i cirka en time om, hvordan vi sammen stopper tilbagegangen af naturen. Foredraget var bistået af billeder og tal, der blev vist på en stor skærm. Mange af billederne var naturfotos af alt fra mus til morhunde, og flere af de søde billeder blev kommenteret af et fælles når fra salen hvilket heller ikke lå ubemærket hen fra ministerens side. Da hun var færdig, fik hun spørgsmål fra eleverne. Der blev blandt andet spurgt, om hun selv cykler på arbejde inde i København, om hvorfor økologisk mad er så dyr, om hvordan morhunden har kunnet yngle i Danmark, og om man på verdensplan bør overveje at begrænse antallet af nyfødte ved lov. Isat Sifki fra 1. C var en af eleverne, der overværede foredraget. Det var ham, der spurgte ministeren, om hun selv cyklede på arbejde, nu hvor hun opfordrede alle andre til at passe på miljøet. Han sagde, det var godt, hun kom, men jeg synes ikke, at der var nok tid til spørgsmål. Desuden synes jeg godt, at hun kunne have gået mere i detaljer. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg fik fat i det hele, sagde Isat Sifki, som til daglig pendler fra Nørrebro til Ishøj for at komme i skole. Ministeren synes, at det var godt med medlevende elever. Hun sagde, dette var mit femte foredrag, og jeg fortsætter. Det var et godt publikum, og de virkede opmærksomme. Men dette handler ikke om valgkamp. Det er formidling af viden og overskyggende miljøspørgsmål. Hvis jeg stadigvæk er minister efter den 15. september, fortsætter jeg med at holde foredragene, sagde Karen Ellemann til Sydkysten, da hun var færdig og skulle videre i dagens program. Vestegnen, onsdag den 31. august. Advarer mod nye hospitalsbesparelser. Glostrup Hospital skal spare 28 millioner kroner, og Hvidovre Hospital skal spare 55 millioner kroner. Det er de barske kendskærninger for de to store Vestegns Hospitaler forud for budgetlægningen i Region Hovedstaden. En nærmest uendelig række af besparelser følges dermed op i 2012. På Glostrup Hospital har direktionen og de kliniske afdelinger hen over sommeren arbejdet på at finde besparelserne. Hospitalets virksomhedsmedudvalg VMU hvor både medarbejdere og ledelse sidder, har netop drøftet forslaget til besparelser. Hospitalsdirektør Claus Lunding siger, Det bliver sværere og sværere at finde besparelserne. Der bliver færre ansatte, som skal løse flere opgaver, sagde hospitalsdirektøren. I høringssvaret peger VMU på, at sparerunderne i tiltagende grad påvirker servicen til patienterne. At det er svært at skabe rammer til faglig udvikling og forskning, at det er svært at forebygge stress blandt personalet, samtidig med, at der skal spares og produceres mere. Og at regionen skal være tilbageholdende med nye projekter, som ikke direkte er knyttet til patientbehandlingen. Hvidovre Hospital skal spare knap 55 millioner kroner i 2012. Det sker som følge af Region Hovedstadens tilpasning af økonomien for 2012, men også fordi hospitalet nu og i de følgende år skal øge tilbagebetalingen af sin gæld. Hospitalsdirektør Torben Ø Petersen fortæller: Vi må forberede os på, vi må forberede os på, at med den økonomiske situation landet er i, vil der være meget begrænsede muligheder for at tilføre hospitalerne nye ressourcer, og vi må derfor desværre forvente at vi også i de kommende år vil være tvunget til at hente nye besparelser for at kunne afholde nødvendige udgifter i andre dele af sundhedssektoren, siger hospitalsdirektøren de forslag, der fremlægges, indgår, at Vestegnens Lungeklinik skal integreres i det lungemedicinske tilbud på hospitalet, og at ortopædkirurgien fra Glostrup hjemtages. Det gynækologisk obstetriske område skal igennem en større kapacitetsreduktion. Akutmodtagelsen bliver ikke berørt af besparelserne på grund af det aktuelle pres og problemer med ventetider. Torben Ø. Petersen siger, vi har valgt ikke at lave en rammebesparelse, hvor alle afdelinger, afhængig af størrelse, skal bidrage lige meget. Vi har i stedet, så vidt muligt, forsøgt at imødekomme sparekravet med strukturelle omlægninger. Det har vi gjort for at undgå, at personalet bare skal løbe stærkere. Men helt undgå personalereduktioner kan vi desværre ikke, siger Torben Ø. Petersen. Det endelige budget for 2012 forventes vedtaget senest på regionsrådsmødet den 20. september. Erik og Vini er glade for patientkurser. Borgere på Vestegnen med type 2 diabetes og kold kan komme gratis på patientkursus, motionshold, få vejledning om kost og rygestop, samt mulighed for at snakke med medpatienter. Mange er glade for de nye tilbud om patientkurser, blandt andet Erik Nielsen og Vini Nielsen. De er så glade, at de begge medvirker i en informationsfilm, produceret af en gymnasieklasse på Avedøre Gymnasium. Den ene film følger Erik, der har type 2-diabetes, den anden følger Vini, der har kold. Tilbuddet om et patientkursus får man gennem sin kommune eller hospitalet, men man skal henvises fra den praktiserende læge eller hospitalet. Bag tilbuddene står Glostrup og Hvidovre Hospitaler, de praktiserende læger på Vestegnen og Albertslund, Brøndby, Glostrup, Hvidovre, Højtostrup, Ishøj og Vandensbæk kommuner. Cirka 10.000 personer har diabetes, og cirka 7.600 personer har kold i de syv kommuner. Siden efteråret 2009 er der henvist 1.060 med type 2 diabetes og 431 med kold til disse tilbud på hospitalerne eller i kommunerne. Vestegnsprojektet, som koordinerer patientkurserne, har sammen med en 1g G-klasse på Avedøre Gymnasium produceret tre film, som netop har haft premiere. Filmene varer to til fire minutter. Her møder seeren Erik Nielsen, der har type 2-diabetes, og Vinnie Nielsen, der har kold. De fortæller, hvor glade de har været for patientkurserne, at møde de andre i samme svære situation, samt hvordan motion, rygestop og sundere kost har gjort deres livskvalitet langt bedre. Fordelen ved filmene er, at de taler direkte til målgruppen de mange tusind borgere med de to sygdomme samt de praktiserende læger. Filmene kan ses på Vestegnsprojektets hjemmeside www.sundpåvestegnen.dk Hvis man som borger ønsker at høre mere om de gratis tilbud, skal man kontakte sin praktiserende læge eller kommunen. Man kan også læse om patientkurserne på kommunernes hjemmeside projektet er målrettet til borgere i Albertslund, Brøndby, Glostrup, Hvidovre, Høje Tostrup, Ishøj og Vandensbæk kommuner. Millioner til Vestegns kommuner. Staten har netop sendt 90 millioner kroner til kommunerne på Vestegnen. Det er Indrigsministeriet, der har fordelt en pulje på 156 millioner kroner, øremærket kommuner i hovedstadsområdet med særlige økonomiske vanskeligheder. Og 90 af disse millioner falder altså på Vestegnen, som et godt billede af, at kommunerne på Vestegnen har særlige økonomiske udfordringer. Det kan være i befolkningssammensætning, sociale forhold med videre. Det er Albertslund Kommune, der blev Vestegnens topscorer med et tilskud på 26 millioner kroner. Færst penge gik til Vandensbæk, som modtager 5 millioner kroner. Her er fordelingen på de syv Vestegns kommuner. Albertslund fik 26 millioner kroner, Brøndby fik 6 millioner kroner, Hvidovre fik 10 millioner, Høje Tørstrup 10 millioner, Ishøj fik 20 millioner kroner, Rødovre fik 13 og Vandensbæk fik 5 millioner kroner. Kommunerne kan indregne det særlige tilskud i deres 2012 budgetter, som netop nu er ved at blive lagt, og som i flere kommuner betyder besparelser. Vestegnen skal ikke køres over. Kommunerne i En samarbejde vil ikke acceptere forringelser i forbindelse med en ændring af de tilskud, som kommunerne modtager. Der er tale om en kamp om mange millioner kroner. Vi er nødt til at gå i offensiven. Det er meldingen fra formanden for Vestegns samarbejde, Ishøjs borgmester Ole Bjørstorp, i forbindelse med en kommende justering af den såkaldte udligningsordning for kommunerne. Udligningen er meget kort sagt en omfordeling af penge fra såkaldt rige kommuner til såkaldt fattige kommuner. I beregningen indgår en lang række kriterier, for eksempel skattegrundlag, befolkningssammensætning og sociale forhold. Alt sammen ud fra en betragtning om at det kræver mere at drive en børneinstitution i Ishøj og Albertslund end i en jysk landkommune for eksempel. Nogle kommuner mener dog at der bliver lagt for meget vægt på de for eksempel... Nogle kommuner mener dog, at der bliver lagt for meget vægt på f.eks. eksempel de sociale forhold, når der flyttes penge mellem kommunerne. Og hvis det synspunkt kommer til at indgå i en ændring af udligningsordningen, så vil kommunerne på Vestegnen tabe penge. Mange penge, som i givet fald skal spares på den service, som kommunerne på Vestegnen kan give deres borgere. Også andre områder er i spil. For eksempel antallet af indvandrere og efterkommere. Også et område med stor betydning for Vestegns kommunerne. Det er derfor, at et revitaliseret Vestegns samarbejde nu er gået i offensiven. For direkte at påvirke, hvordan den kommende udligningsordning bliver skruet sammen. Vi kan på Vestegnen risikere at komme i klemme, og derfor er det nødvendigt at gå i offensiven. Vestegnen skal ikke køres over, fastslår Ole Bjørstorp, formand for Vestegns samarbejde. Et andet centralt emne er et forslag om, at kommunerne i endnu højere grad skal være med til at betale for sundhedsvæsenet. Allerede i dag betaler kommunerne et beløb, hver gang borgerne indlægges og behandles, og der er forslag om, at denne betaling skal stige markant. Det kan påvirke Vestegnen, set under et, i negativ retning. Blandt andet på grund af befolkningssammensætningen og de sociale forhold. Samtidig har den enkelte kommune ingen muligheder for at påvirke disse udgifter. Beslutningen om indlæggelse og behandling ligger andre steder end i kommunen, så det kan i nogle kommuner være en tækkende bombe under budgettet. Af samme årsag er Vestegns samarbejdet bekymret for, at det vil give endnu større ulighed. I et brev til Folketingets kommunaludvalg skriver Vestegns samarbejdet. Kommunerne på Vestegnen er bekymrede for, at den sociale ulighed i sundhed øges yderligere. Socialt svage borgere bliver ikke alene mere syge, men nu får deres kommuner også en ekstra udgift, som skal dækkes ved besparelser på kommunens kerneområder, skriver Vestegns samarbejdet. Fakta om Vestegns samarbejdet. Vestegns samarbejdet er et samarbejde mellem Albertslund, Brøndby, Glostrup, Hvidovre, Højtostrup, Ishøj og Vandensbæk kommuner. Vestegns samarbejde skal aktivt markere Vestegnens synspunkter inden for en række fokusområder, samt profilere hovedstadens Vestegn som en velfungerende del af hovedstadsregionen. Vestegns samarbejde skal arbejde for at skabe optimale betingelser for virksomheder og borgere på Vestegnen. Formand for Vestegns samarbejde er borgmester Ole Bjørstorp fra Ishøj. Næstformand er borgmester Henrik Rasmussen fra Vandensbæk. Der er mere information på Vestegns Samarbejdets hjemmeside www.vestegnssamarbejdet.dk Et styrket samarbejde på Vestegnen. Vestegns Samarbejdet har netop været igennem en revitalisering. Blandt andet har lokalpolitikere og embedsmænd fra Vestegnens kommuner været samlet til seminar, hvor Vestegnens fælles udfordringer blev sat til debat. Borgmestrene i Vestegns samarbejde har udpeget en række indsatsområder. På sundhed, hvordan hjælper vi Vestegns mange kronikere til et bedre liv, og hvordan kan vi sammen løfte sundhedstilstanden på Vestegnen. På uddannelse, hvordan løfter vi uddannelsesniveauet på Vestegnen og sikrer, at flere unge gennemfører en ungdomsuddannelse. Og skal vi kæmpe for, at Vestegnen igen får videregående uddannelser til området? Trafik og plan. Hvordan sikrer vi sammen en bæredygtig udvikling af Vestegnens byområder og infrastruktur? Og kan vi med fordel tage bussamarbejdet et skridt videre? På udligning. Hvordan sikres Vestegnen i den nye udligningsmodel? Formand for samarbejdet, Ishøjs borgmester Ole Bjørstorp, er ikke i tvivl om, at det er nødvendigt med et stærkt samarbejde på Vestegnen for at få indflydelse. Han siger, Vestegns samarbejde repræsenterer ca. 215.000 borgere, svarende til ca. 13% af borgerne i Region Hovedstaden. Og vi har efter min mening brug for et stærkt politisk samarbejde på Vestegnen, for vi skal gøre os gældende i både regional og national sammenhæng, siger Ole Bjørstrup. Guld i genbrug. Endnu en gang slår vestforbrænding i Glostrup rekord i omsætning af genbrugsværdier. Ved afslutningen af første halvår har salget af genbrugsmaterialer indbragt næsten 35 millioner kroner. Det er en stigning på 43 procent i forhold til samme periode 2010. Driftschef Markus Müller siger, Sidste år var der efter opgørelsen af resultatet for første halvår en tjek på vej til kommunerne med 24 millioner kroner for salg af genbrugsværdier. Det var et forløbigt højdepunkt, men med genbrugsværdiernes himmelflugt har vi slået den rekord med flere længder, siger han. Efterspørgselen og priserne på genbrugsmaterialerne, jern, kabler, pap og papir er for andet år i træk steget kraftigt. Så i en periode, hvor mængderne af genbrugsmaterialer fra genbrugsstationerne kun er steget med omkring 4%, er overskuddet fra salget steget med hele 43%. Mens efterspørgselen og priserne på genbrugsmaterialer er steget eksplosivt de sidste år, kan man altså ikke sige det samme om mængderne af affald til genbrug, som siden 2008 har været påvirket af den økonomiske krise. Den samlede mængde af de fire typer affald har således ligget meget konstant på omkring 32.000 tons per halvår. Markus Møller siger, den store efterspørgsel og de høje priser på genbrugsmaterialer er et godt argument for, at vi skal blive endnu bedre til at sortere og indsamle værdierne i vores affald, både på genbrugsstationerne og i de øvrige ordninger til genbrug for borgere og virksomheder, siger Markus Møller. Indtægterne fra genbrugsmaterialer stammer fra salg af jern, kabler, pap og papir, der er indsamlet på de 24 genbrugsstationer i Vestforbrændings 19 ejerkommuner. Overskuddet fra salget returneres til kommunerne to gange årligt. Blandt ejerkommunerne er Albertslund, Brøndby, Glostrup, Højtostrup, Ishøj, Rødovre og Vallensbæk. Sydkysten fredag den 2. september. Chikane i svømmehallen. Mandag blev en mand anholdt for blufærdighedskrænkelse i Ishøj. Det skete kl. 15.57. En 30-årig mand fra Brøndby Strand spærrede vejen for en ansat og bad hende give ham et kys fortæller Københavns Vestegns politi. Det ville hun ikke, og så valgte manden at tage kvinden på brysterne to gange, inden hun fik skubbet ham væk. Det blev hun naturligvis sur over og ringede til politiet for at melde overgrebet. Politiet ankom til stedet og anholdt den 30-årige mand, som blev kørt til politigården i Albertslund. Efter afhøringen blev han løsladt. Sundhedscenter for god kritik. Tre af fire brugere føler sig generelt sundere på grund af Ishøj Læge- og Sundhedscenter. Læge- og Sundhedscentret i Ishøj har eksisteret i lidt over to år, og det viser sig nu, at satsningen på centret har givet pote. En evalueringsrapport viser, at befolkningen i Ishøj benytter sig af de tilbud, der er i Læge- og Sundhedscentret med frød. Center for Sundhed og Ældre har dermed kunnet glæde sig over flere ting i rapporten. Den viser blandt andet, at 74 procent af brugerne vurderer, at de har ændret sundhedstilstand, efter de er kommet i centret. Hele 94 procent er tilfredse med den hjælp, de har fået i læge- og sundhedscentret. Per Tostenes, der er centerchef for sundhed og ældre i Ishøj Kommune, siger, som det fremgår af evalueringen, siger tre af fire af de borgere, der kommer hos os, at de har ændret livsstil som følge af, at de har været hos os, og det synes vi er en kæmpe succes. Det, man siger på landsplan i øjeblikket, er, at det ikke har nogen effekt med forebyggende tiltag, men vi har dokumentation for, at borgernes egen følelse er, at de har ændret livsstil. Det er et overraskende stort antal, siger Per Tostenes. Evalueringens resultater er positive og bakker op om læge- og sundhedscentret som en fortsat prioritering af sundhedsområdet i Ishøj. Efter en længere periode med problemer med at skaffe læger til Ishøj, er en lægepraksis i Ishøj igen blevet attraktivt. Det kan have noget at gøre med, at den nye evaluering viser positive resultater fra alle aktører. Det gælder Ishøjborgere, læger og sundhedsmedarbejdere i Ishøj Kommune. Borgmester i Ishøj, Ole Bjørstrup fra Socialdemokraterne, siger, Alt i alt fastslår evalueringen, at projektperioden med læge- og sundhedscentret i Ishøj, har givet rigtig gode resultater. Andre kommuner kan med fordel gennemlæse evalueringen af Ishøj Læge og Sundhedscenter for at hente inspiration, fastslår borgmesteren. En lang række af Ishøjs sundhedstilbud er samlet i centret. Det har til syneladende forbedret samarbejdet mellem Ishøj Kommune og de praktiserende læger i Ishøj. I Sundhedscentret er der blandt andet mulighed for at få hjælp til at blive røgfri, lære at spise rigtigt, finde relevante sundhedstilbud i kommunen og få en god sygdomsforståelse. Spørgeskemaet konkluderer også, at Sundhedscentret er med til at sikre, at sundhedsbevidstheden øges hos borgerne. Det gælder såvel sårbare borgere og en gruppe af borgerne med en anden etnisk baggrund end dansk. Evalueringsrapporten er baseret på en anonym spørgeskemaundersøgelse og interview er en del af de 4,5 procent af voksne borgere i Ishøj, der har været forbi centret i dets levetid. En borger understreger i et interview om Sundhedscentret sin tilfredshed med at sige, at Sundhedscentret er det bedste tiltag, kommunen har lavet. Hun oplever, at de tilbud, hun har fået via læge og Sundhedscentret, har ændret hendes liv og sundhed radikalt. På samme tid er de praktiserende læger, der har svaret på spørgeskemaet, glade for muligheden for at henvise deres patienter til både de sundhedskonsulenter og diætister, der også sidder i sundhedscentret. En praktiserende læge skriver i spørgeskemaet, det aflaster mig, så jeg kan tage mig af lægeligt arbejde og ikke som tidligere være behjælpelig med udfyldelse af papirer og ansøgninger, skriver han. I så Kommune regner ikke med at offentliggøre rapporten. Usikker fremtid Region Hovedstaden trækker efter 2012 støtte til Sundhedscentret. Da Ishøjs Læge- og Sundhedscenter blev åbnet i april 2009, var det i fællesskab med Region Hovedstaden. Aftalen lød, at man i en toårig periode skulle deles om udgifterne. Nu siger regionsrådsformanden, at regionen ikke vil være med mere efter 2012. Og det er en lille bombe under Sundhedscentrets eksistensgrundlag. Per Tostnes, der er centerchef for sundhed og ældre i Ishøj Kommune, siger: "Den aftale vi har nu stopper i 2012, men der er mulighed for at søge regionens forebyggelsespulje i stedet for", siger Per Tostnes. "Regionen anerkender ellers at projektet er en succes, men det er primært inden for kommunale opgaver som sygdomsforebyggelse at der er vist gode resultater", Per Tostenes siger. Derfor mener regionen ikke at de fortsat skal være med til at finansiere det efter 2012, siger han. Den nuværende fælles aftale er delt op, så Ishøj Kommune og Region Hovedstaden hver betaler sin halvdel af de årlige udgifter, der er på 900.000 kroner. Per Tostenæs. siger: "Men det beløb er et slag på tasken, for der er andre udgifter. Vi har andre dele af sundhedscentret, som vi ikke har lavet aftale med regionen om." Vi har blandt andet ansat diatister, hjemmesygeplejen og sundhedsplejen, der også har til huse dernede. Og det betaler også en del af huslejen, forklarer Per Tostenes. Chefen for Sundhed og Ældre håber dog på, at det vil være muligt at få penge fra den forebyggende satspulje, som Region Hovedstaden har. Den var i 2011 på 5,9 millioner kroner. Han siger, Regionen har tilkendegivet, at det er en mulighed at få penge fra puljen, og da de er en samarbejdspartner, går jeg ud fra, at det er en reel mulighed, siger Pia Tostenes, der også fortæller, at der vil være krav om en regionalt ansat praktiserende læge i sundhedscentret, hvis pengene skal sikres fortsat. Per Tostenes fortæller. Lægecenterdelen er ikke troet, men vi må som kommune se på, om vi har mulighed for at finansiere i samme omfang, hvis regionens bidrag bortfalder permanent. Så må vi se på, om der er andre finansieringsmuligheder, eller om vi skal gå helt andre veje, fastslår centerchefen. Kommunale informationer. Ledig job i Ishøj Kommune. Børnehuset Elverhøj søger leder. Gilbro Skolen søger vikar for musik- og matematiklærer. Se jobopslagene og læs den fulde annoncetekst på www.ishøj.dk. Café. Samværscafé for dig med hukommelsesvanskeligheder og dine pårørende. I et liv med demens er det vigtigt at have nogen at tale med og at få snakket om tingene. Det er med glæde, at vi igen inviterer til Sammenkomst mandag den 5. september 2011 fra kl. 13.30 til 15.30. Det foregår i seniorlokalerne på Vejlebrovej 105, 26.35 Ishøj. Tilmelding er ikke nødvendig. Demenskoordinator Lone Andersen og forebyggende konsulent Dorte Rasmussen vil være til stede. Har du spørgsmål, så ring til Demenskoordinator Lone Andersen på telefonnummer 23 28 59 94, altså 23 28 59 94, eller mail demens-ishøj.dk. Mailadressen er demens-ishøj.dk. Du kan læse mere om Demens på Ishøj Kommunes hjemmeside, www.ishøj.dk. Iværksætterkontaktpunktet har et specialtilbud til alle iværksættere. Sådan kommer din virksomhed i medierne. Det er et gratis PR-kursus, og det foregår tirsdag den 25. oktober fra 15.30 til 17.30. Og det foregår i Erhvervsrådet i Høje Tostrup, Erik Husfeldsvej 2A, 26.30 Tostrup. Kurset er gratis og varer to timer underviser er journalist Majbrit Lund. Efter kurset ved du, hvordan medierne definerer en god historie, og hvordan du skal vinkle dit budskab og tage kontakt til journalisterne. Se mere på www.ishøj.dk-erhverv. Tilmelding nødvendig til Anja Vorm Andersen på ava eller telefon 43 57 72 08. Oplys venligst navn, adresse, branche og e-mail. Tip, tap, tynde. Er jeres barn blevet lidt for rundt, dyrker for lidt motion, spiser for meget eller den forkerte mad. Vil I gerne ændre dette? Så har Ishøj Kommune et tilbud, som består af fra 1. til 6. klasse svømning to gange om ugen, madlavning for hele familien med blandt andet en diætist og individuelle rådgivende samtaler. Fra 7. til 9. klasse består tilbuddet af træning på FIT-10 i motionscenteret i Ishøj Bycenter. Henvendelse kan ske til sundhedsplejersken på dit barns skole, hos børne-unge-læge Tove Billeskov på telefonnummer 24 22 91 99, eller hos sundhedsplejerske Liselotte Vindsløv på telefonnummer 24 49 35 75. Ishøj Kulturcafé, uge 36. Ishøj Revyen spiller den 9. og 10. september kl. 18. I biografen spiller hele ugen smølferne i 3D med dansk tale klokken 16. Weekend også kl. 14. Dirk spiller klokken 19, og der er halv pris for medlemmer af Biografklub Danmark. Indtil den 7. september spiller Julius Eyes, det er en artfilm, den spiller kl. 16.30 og kl. 19. Og fra den 8. september spiller The Greatest Movie Ever Sold kl. 16.30 og 19. I weekenden og om mandagen også kl. 14. Ulla Irene Nielsen og Preben Holmgren udstiller malerier. Ishøj Kulturcafé ligger Ishøj Østergade nummer 28 i Ishøj Bycenter. Telefonnummeret er 43 54 55 11, altså 43 54 55 11, og man kan ringe eller henvende sig mellem kl. 10 og kl. 20. Billetter til såvel biograf som koncerter og teater kan købes ved personlig henvendelse eller via www.kulturcafé.dk. Og så er der folketingsvalg torsdag den 15. september 2011. skal jeg stemme i afstemningsområde 1, og det er området, som ligger vest for motorvej E20, E47, E55, med undtagelse af Baldersbækvej, Broenge, Industribuen og Industrikrogen. Der er afstemningsstedet Ishøj Forsamlingshus, Ishøj Bygade 82. Afstemningsområde 2, Baldersbækvej, Broenge, Industribuen, Industrikrogen, Gadekæret, Pilegårdsvinge, Strandgårdsparken, Vibeholmsvinge og Ørnekærsvinge. Der er afstemningsstedet Vibeholmsskolen, Vibeholmsvinge 129 i festsalen. Afstemningsområdet 3. Det er området beliggende nord for Ishøj Stationsvej mellem den vestlige motorvej E20, E47 og E55 og jernbanelinjen. Der er afstemningsstedet Gilbrogskolen, Gilbrogvej 39 i multisalen. Afstemningsområde 4, som er Vejleåparken og Ishøj Boulevard, har afstemningssted på Strandgårdskolen, Ishøj Søvej 200 i samlingssalen. Afstemningsområde 5 som er Ishøj Østergade og området beliggende øst for jernbanelinjen, har afstemningssted i Ishøj Bycenter, Ishøj Østergade 28, i Ishøj Centersal Kulturcaféen. Bemærk, at vælgere, som flytter mellem kommuner senere end den 31. august 2011, skal afgive stemme i den hidtidige Bopælskommune. Nærmere oplysninger herom kan fås ved henvendelse til Borgerservice telefonnummer 43 57 73 24, altså 43 57 73 24. Brevafstemning inden valgdagen. Vælgere, der er forhindret i at møde på afstemningsstedet mellem klokken 9 og kl. 20 torsdag den 15. september 2011, kan stemme per brev. Du kan henvende dig uden for kommunen på nærmeste folkeregister eller i Ishøj Kommune på Ishøj Rådhus, Borgerservice, etage 2, Ishøj Store Tog, nummer 20. På Ishøj Rådhus kan der stemmes per brev indtil tirsdag den 13. september 2011 på følgende tider. Mandag til onsdag mellem kl. 10 og kl. 14. Torsdag fra kl. 10 til kl. 18. Fredag mellem 10 og 14. Lørdag den 3. september 2011 kan du brevafstemme på Rådhuset mellem kl. 10 og kl. 12. Og lørdag den 10. september kan du også brevafstemme mellem kl. 10 og kl. 12 på Ishøj Rådhus. Husk at medbringe legitimation. Det kan f.eks. være pas, kørekort eller sygesikringsbevis. Så er der også afstemning i hjemmet Vælgere, der på grund af sygdom eller manglende førlighed ikke vil kunne møde frem på afstemningsstedet på valgdagen den 15. september 2011, har mulighed for at stemme i hjemmet. Afstemning kan kun ske efter særlig ansøgning. Ansøgningsskemaet kan fås ved henvendelse til kommunens folkeregistermedarbejder i borgerservice på telefonen nummer 43 57 73 24 i kommunens almindelige åbningstider. Ansøgningsskemaet skal underskrives af vælgeren og returneres til kommunen. Ansøgningsskemaet skal være kommunen i hænde senest mandag den 5. september 2011 kl. 12. Vælgere, der indsender ansøgning om at stemme i hjemmet, vil få meddelelse fra borgerservice om, hvornår de vil få besøg. Afstemningen sker i hjemmet under overværelse af to tilforordnede vælgere. Kørsel til afstemningsstederne. Handikappede og gangbesværede kan på valgdagen torsdag den 15. september blive kørt til og fra valgstederne i Ishøj Kommune. Du skal ringe til Ishøj Kommunes information inden mandag den 12. september kl. 14, og telefonnummeret er 43 57 72 06. Her skal du oplyse dit navn, din adresse, dit valgsted og dit telefonnummer. Da alle ikke kan blive kørt på én gang, vil du senest tirsdag den 13. september 2011 få besked om, hvilket tidspunkt du vil blive afhentet på. Alle borgere i Danmark, der har valgret, det vil sige stemmeret, og er optaget på en valgliste, kan stemme til folketingsvalget. For at have stemmeret skal følgende krav være opfyldt. Man skal være fyldt 18 år. Man skal have dansk statsborgerskab, man skal have fast bopæl i Danmark, Grønland eller på Færøerne. Når disse krav er opfyldt, kommer du automatisk på valglisten. Valglisten er en liste med alle stemmeberettigede vælgere. De borgere, der opfylder kravene for valgret, optages automatisk på valglisten. Du skal som udgangspunkt være tilmeldt Folkeregistret for at blive optaget på valglisten. Valglisten indeholder oplysninger om vælgernes navne, adresser og fødselsdatoer. Alle borgere, der er på valglisten, vil modtage et valgkort i forbindelse med folketingsvalg. Der udsendes valgkort til alle kommunens vælgere. Valgkortet indeholder oplysninger om afstemningssted, lokale og tid samt valgbordets nummer. Har du ikke modtaget valgkortet senest lørdag den 10. september 2011, eller mener du, at dit valgkort er forkert udfyldt, bedes du rette henvendelse til Ishøj Kommune i Borgerservice, Ishøj Store Torg 20, på etage 2. Man kan henvende sig mellem kl. 10 og kl. 18, og telefonnummeret er 43 57 73 24, altså 43 57 73. 24. Arrangementer. Brug dine aftener på litteratur. Ishøj Bibliotek søger folk, der elsker god litteratur eller selv vil skrive. Læsekredsen og forfatterværkstedet begynder en ny sæson tirsdag den 30. august og tirsdag den 6. september kl. 19 i Ishøj Kulturcafé. Derfor kan man i disse dage i Ishøj Biblioteks midlertidige biblioteksbutik i Ishøj Bycenter finde postkort med ordene Rundkreds for læseheste og Værksted for skriveløst. Læsekredsen er dejligt demokratisk anlagt og et rart sted at mødes med andre for at tale om litteratur, læsning og fortolkninger. Første gang foregår på hyggelig vis med, at de fremmødte sammen med bibliotekar Anne Mette Schack og Tommy Grandal Lauritsen finder frem til, hvilke bøger der skal læses i den nye sæson. Mød derfor bare op uden forudgående tilmelding, og helst med en god idé til en bog, du længes efter at få læst. Det er ofte både nye og ældre romaner, der bliver læst af både danske og udenlandske forfattere. Bibliotekar Tommy Grandal Lauritsen, der har drevet læserkredsen i en årrække, foreslår at læse Strindbergs Hemsøboerne, da 2012 er 100-året fra August Strindbergs død. Han siger, jeg kan personligt lide den, fordi den er en hyggelig, interessant og spændende roman, der fortæller om skærgårdslivet i Sverige omkring 1880'erne. Men nu må vi se. Har du mere lyst til selv at arbejde med at skrive litteratur, eller har du også lyst til det? Er det i forfatterværkstedet, du kan få afløb for din kreativitet og lære, hvordan dine tekster opleves eller vurderes af andre? Derfor er det nu, hvis du går rundt med en masse poetiske indfald, allerede har skuffen fuld af den, eller bare vil benytte lejligheden til at få taget hul på den erindringsroman, du har gemt et sted i hukommelsen. Forfatterværkstedet begynder tirsdag den 6. september kl. 19 i Ishøj Kulturcafé. Det er nødvendigt at tilmelde sig til bibliotekar Tommy Grandal Lauridsen på e-mail tgl Ægyptisk sangerinde til Ishøj. Ishøj Kulturskole præsenterer i kommende sæson Fatma Sidan, en ægyptisk sangerinde fra Kairo, og Lars Bo Kudjan, en mellemøstlig slagtøjspiller og kanonist, som også har fået undervisning i at spille og synge sange fra Mellemøsten. Det hele starter mandag den 5. september kl. 18 på Ishøj Kulturskole. Fatma Sidan har arbejdet med sin musikalske karriere, siden hun var otte år gammel, og har medvirket på hundredvis af indspilninger i Kairo. Hun har desuden udgivet tre CD'er i eget navn, hvoraf den sidste, Harwell, som også er udgivet i Danmark, fik en Danish Music Award 2010 for bedste world track i Danmark med sangen Anna Kold. I Danmark spiller Fatma med sit eget orkester, Fatma Sidant Group med flere. Lars Bo Kudjan er blandt andet kendt for sit orkester Oriental Mood og World of Drums. Han har desuden spillet og spiller stadigvæk med navne som Outlandish, Inferno, Middle East Peace Orchestra med flere. Lars Kudjan spiller den arabisk-tyrkiske tromme Darbuka og alt andet slagtøj fra Tyrkiet og Mellemøsten. Siden 1993 har han spillet og studeret det arabisk-tyrkiske klaver Kanun, som han nu også vil undervise i på Ishøj Kulturskole. Se i øvrigt Og det staves og man kan også se mere på hjemmesiden 3 www.darbuka.dk, og det staves www.darbuka.dk. Skydning og hygge for seniorer i Ishøj. Ishøj Skytteforening starter seniorskydning hver onsdag. Alle seniorer kan dyrke skydning og samtidig møde andre seniorer i hyggeligt samvær. Det er et tilbud, som Ishøj Skytteforening nu kommer med. Formanden Lars Skopæk Hansen siger, Alle seniorer, det vil sige dem på 55 og derovre, kan nu finde sammen om skydning og samtidig få hyggeligt samvær omkring kaffebordet, siger formanden Lars Skobæk Hansen. Det er et tilbud for både mænd og kvinder, da skydning som idræt henvender sig til begge køn. Man skal blot være fyldt 55 år. Derudover kræves kun lidt gå på mod. Tilmelding kan kun ske ved personligt fremmøde mandag den 5. og 12. september kl. 19 til kl. 20 samt onsdag den 7. og den 14. september fra kl. 18.30 til kl. 20.30 på skydebanen under svømmehallen. Man skal medbringe gyldigt sygesikringsbevis. Skydningen for seniorer vil foregå hver onsdag i perioden fra 6. oktober til og med den 28. marts, og det foregår mellem kl. 18.30 og 20.30. Det er dog lukket i skoleferierne. Det koster 575 kroner, som dækker alle udgifter for hele perioden. Fødselsdag i Ishøj Ishøj By Center fejrer fødselsdag med et brag af en fest, der bliver markeret i weekenden. Festlighederne starter den 1. september med Klovnen Måne, der inviterer børnene på en tur rundt i centret i den sjove klovnebil. Undervejs binder klovnen ballondyr til børnene. Børnene kan møde klovnen Mone mellem kl. 14 og kl. 18. Fredag den 2. september kan børnene dekorere deres helt egen konditerlavkage i børnekonditeriet. De små lavkager, der er lagt sammen med lækker creme, pyntes med flødeskum, chokoladekrymmel og sukkerpynt. En rigtig lækker bisken for enhver slikmund. Børnekonditoriet inviterer indenfor fra kl. 14, og der er lavkager til de første 200 børn, der deltager i arrangementet. Festen fortsætter om lørdagen, hvor Frederik, et kendt ansigt fra x factor underholder publikum med musik og sang på sin helt egen charmerende og uimodståelige måde. Frederik optræder i Ishøj Bycenter mellem kl. 12.30 og kl. 13, og igen kl. 13.30 til kl. 14. Lørdag den 3. september byder også på underholdning for børnene. Mellem kl. 11 og kl. 15 er der ansigtsmaling med Vivi Amelung, der sminker spændende og unikke designs. Det er også muligt at få en sej tatovering med airbrush, der holder en lille uges tid. Det er dog ikke gratis. Fødselsdagen kulminerer om søndagen, hvor Cirkus 3 opfører et klovneshow for hele familien. Forestillingen starter kl. 11.30 og kan opleves igen kl. 12.30. Mr. Mox leverer et forfriskende og magisk show. Et show med kvikke bemærkninger og fængslende trylleri, der forlader musklerne på arbejde. Mr. Mox kan opleves kl. 13.30. Rundt i Ishøj Bycenter kan man opleve Mr. Tunes, der kører rundt på sin skøre hest og sørger for den helt rette fødselsdagsstemning. Det sker mellem kl. 11 og kl. 15. .00. Mandag den 5. september runder centret fødselsdagen af med et besøg af Vivi Amelung, der opnåede en 6. plads ved VM i ansigtsmaling, der netop er afviklet i Østrig. Oplev, hvordan ansigtsmaling forvandles til kunst, når der sminkes et design på en times tid mellem kl. 14 og kl. 15. Efterfølgende er det muligt at sidde model og få sminket et unikt og flot design indtil kl. 18. Centerforeningen laver i samarbejde med centrets butikker og Ishøj Bio en fødselsdagsbillet, som bliver solgt for kun 50 kroner. Billetten giver adgang til at se premierefilmen Smølferne i 3D samt adgang til alle centrets fødselsdagsaktiviteter. Desuden gaver fra centrets butikker og noget sødt og sundt at spise. Solskinsjazz overbrede kan gå Arrangørerne lover garanti for sommersol, når Blå Mandag Jazzband med sangerinden Lise Bensen afslutter jazzsæsonen på Bredekærgård den 4. september fra kl. 14 til 18. .00. Ikke desto mindre er der noget at glæde sig til, for de seks herrer i Blå Mandag Jazzband og sangerinden Lise Bensen får nok solen til at kigge frem rent musikalsk og i publikums indre humør. Jazzbandets varemærke er nemlig lige nøjagtigt godt humør og smittende livsglæde, når de formidler den gode gamle træsko jazz, New Orleans og Dixieland jazz til publikum. Det er vigtigt for Blå Mand og Jazzband, at deres musik og optræden fremkalder smil og glæde, og det er mere reglen end undtagelsen, at publikum får sig et godt grin, når jazzmusikerne slår sig løs på scenen. Herrene i Blå Mand og Jazzband har efterhånden en hel del år på banen. De fejrede sølvbrøllop med udgivelsen af CD'en Sommersolen skinner, der også er navnet på en melodi. Der er det livsbekræftende centrum i Blå Mandag Jazzbands musikalske tilværelse. Nyt skolekulturår i Ishøj. Ishøj Kulturskole slår dørene op torsdag den 1. september til en ny sæson med masser af kreativitet, musik og dans. Der er velkomst og orientering for nye elever og forældre kl. Der er gratis adgang til arrangementet. Det er nu et år siden, at skolen flyttede til nye og større rammer på Vejledalen 7. Det har betydet endnu bedre vilkår for at udfolde sig kreativt i kulturskolen. I denne sæson er der undervisning i rigtig mange forskellige fag, instrumenter og sammenspil for både børn og voksne. Der er stadigvæk mulighed for at melde sig til de fleste af de udbudte fag, men enkelte populære fag kan der dog være venteliste til. Deltagerbetalingen ligger blandt de laveste i landet, og der kan efter særlige forhold tilbydes friplads. Instrumenter kan lånes gratis, og sammenspil er til lige gratis, hvis man i forvejen er tilmeldt et instrumentfag eller sangundervisning. Prisen for at gå til undervisning er 265 kroner per måned. Fag i Kulturskolens billedskole koster 245 kroner. Ishøj Kulturskoles leder, Paul Rosenbaum, byder på dagen velkommen til den nye sæson med alt, hvad man kan forestille sig af information om skolens undervisningstilbud, fysiske rammer og fortsat værdigrundlag. Ny artfilmsæson i Ishøj Bio. En ny periode med artfilm er skudt i gang i Ishøj Bio. I sommerferien fik biograferne ansigtsløftninger. Den ene sal blev digitaliseret med mulighed for at vise film i 3D, og den mindste sal er blevet cafébiograf. Her vises primært artfilm løbende, og som nogen måske allerede har bemærket, også flere premierefilm. I cafébiografen, som er indrettet med cafébord og stole, er det muligt at medbringe kaffe og andre drikkevarer. Næste film på programmet er gyserfilmen Julius Eyes af Guillermo Morales, som også stod bag børnehjemmet og Pans labyrint. Julia lider af en arvelig øjensygdom, og hendes tvillingesøster Sara er allerede blevet blind. En dag findes Sara hængt i kælderen. Selvom alt tyder på selvmord, beslutter Julia sig for at undersøge det nærmere, da hun langt fra er overbevist. Hendes eget syn bliver gradvist dårligere, men i togelandet føler hun sig trukket ind i en anden verden, hvor hun ikke er alene. Der er en mystisk tilstedeværelse, som muligvis er skyld i søsterens død. Filmen spiller fra den 1. til den 7. september kl. 16.30 og kl. 19. Weekend og mandag også kl. 14. Program for artfilmene er husstandsomdelt i Ishøj med fritidskuverten. Det kan også hentes i biografen og på biblioteket, ligesom det kan rekvireres på telefon nr. 43 57 71 28 i dagtimerne. Vestegnens natur lokker. Se Vestegnen fra en luftballon ved Hersted Høje. Oplev en jagtfalk helt tæt på i Høje Tostrup. Kom med ud på en sejltur eller prøv at sejle modelskibe i Ishøj og Vallensbæk. Løb ud i naturen med GPS i Hvidovre. Forsøg dig som lystfisker i Vallensbæk Mose. Det er nogle af de mange tilbud til børn og voksne, når der søndag den 11. september er Naturens Dag på Vestegnen. Arrangeret af Vestegns samarbejde og kommunerne i samarbejde med en lang række foreninger og organisationer. En dag med masser af aktiviteter og naturoplevelser til lands, til vands og i luften. Hele ideen bag arrangementet er at sætte fokus på Vestegens rigtig mange naturområder. Hvad enten det er langs kysten, eller det er de store skov- og naturområder. Arrangementet skal vise Vestegnen som andet og mere end store bolig- og erhvervsområder og skal inspirere børn og voksne til aktiviteter i naturen. Naturens dag på Vestegnen bliver åbnet af Miljøminister Karen Ellemann ved Naturcenter Hersted Høje, og så går det ellers løs med aktiviteter og oplevelser. Det fuldstændige program kan ses på www.visitvestegnen.dk og det er staves www.visitvestegnen.dk, hvor der er meget mere information og praktiske oplysninger om naturens dag på Vestegnen og de enkelte lokale aktiviteter. Fakta om naturens dag på Vestegnen. Arrangementet finder sted søndag den 11. september fra kl. 11 til 16. Der er aktiviteter fem steder på Vestegnen. Det er Hersted Høje i Albertslund, Hakkemosen i Høje Tostrup, området mellem Ishøj Havn og Vallensbæk Havn, ved Vestvolden i Hvidovre og i Vallensbæk Mose. Naturens dag på Vestegnen er arrangeret af Vestegns samarbejde sammen med kommunerne og foreninger på Vestegnen. Arrangementet er sponsoreret af Dansk Retursystem AS og har desuden fået støtte fra tips- og lottomidlerne og Nordea-fonden. Og hermed sluttede denne uges lydervis. Vi er tilbage igen i næste uge. Hvis du vil i kontakt med os, kan du ringe til os på telefonnummer 43 57 6200, altså 43 57 6200.